Er Mette Mølger Art Henriksen, det er en global sandstorm. Sådan karakteriserer det amerikanske rumagentur NASA nu den alvorlige sandstorm, der siden slutningen af maj har hærget den røde planet. På få uger er den vokset, så den nu dækker hele planeten. Og det ser ikke ud til, at den snart er over. Sandstormen afbrød forbindelsen til den lille robotbil, Opportunity, som NASA sendte op i 2004. Oppie, som robotbilen også kaldes, har haft det hårdt de seneste par uger. Læs også, voldsom sandstorm rammer lille robotbil på Mars. På grund af sandstormen har den soldrevne robotbil startet et nødsystem og lukket sig selv ned, fordi den ikke kan få nok sollys til at holde alle systemer kørende. Storm kan vare en måned, men selvom NASA endnu ikke har modtaget signaler fra Opportunity, har rumagenturet alligevel ikke mistet håbet. En nylig analyse af roverens langvarige overlevelsesevne i Mars ekstreme kulde viser, at Opportunity's elektronik og batterier kan forblive varme nok til at fungere, forklarer en NASA rover statusrapport. Læs også, NASA sender helikopter til Mars i 2020. Stormen forhindrer robotbilen i at lade sin energi op, men varmen fra sandstormen er formentlig med til at holde temperaturen omkring roveren mere stabile og varmere end sædvanligt. Hvis Opportunity stadig har energi nok, vil den starte et ur, som med faste mellemrum vækker robotten for at se, om vejret er blevet bedre. Det er ikke første gang, at NASA's robotbil er hårdt udfordret på Mars. Tilbage i 2007 hærgede en anden alvorlig sandstorm den røde planet i en hel måned, og den også afbrød forbindelsen til Opportunity.